Ikke så meget der møg som dernede. Hvad skete der i Lyngby? Ja, vi var jo på tur med den der hvide camper, mig og så tur oven. Så var vi i Hvide Sande. Ah, okay. Sprunget dernede. Ja. Vi følger bare loven. Parkeringsbestemmelsen. Hey. The ocean. Det skulle da næsten have været i vandet. Jeg kommer først. Det ser sgu ikke en skid, dem der. Velkommen til Vesterhavet. Ja, Vesterhavet. Vi har det på film. Han skal hjælpe ham der. Er du okay? Hello! Det skal ind i regnearket, det her. Blackmail. Ej, vi kan ikke komme over.